der et micro SD-kort. Man skal faktisk købe det, og så skal man selv sætte det i. Personligt foretrækker kun at skrue den ene af skruerne ud, så jeg kun lige kan få fat på SD-kortet. Jeg har selv ret klodsede fingre, så jeg bruger min tokskruetrækker til at trykke SD-kortet ud med. Jeg tror faktisk, min kone kalder det for en pincet. Der skal man tage den. Og så skal man sætte den sådan. Så sætter jeg den bare i jeres computer eller anden enhed. Og her, der har jeg så allerede filen. Alt efter hvor jeg vil have det, så kan man faktisk bare tage det og lægge det ud på sit skrivebord. For at SD-kortet skal sidde korrekt, skal det trykkes helt ind, så det siger klik. Tryk så kummet på igen, så det sidder helt tæt, og derefter stram skruen. Du har nu lært, hvordan man overfører data fra din Tjek-enhed til din computer eller anden enhed. Husk at følge mig og Tjek i Danmark for at holde jer opdateret.